Sive. Har vi det godt? Ja. Vi har det godt. Men som I kan høre, så er jeg lidt snottet. Og grunden til, at jeg ikke har lavet vlog her i det seneste, det er fordi, jeg er flyttet. Og jeg har haft travlt. Så det er derfor, jeg ikke har lavet en vlog i lang tid. Men i dag, så laver vi en vlog. Ja. Og jeg skal til at spille kamp her i dag. B52 hjemmebane. Og jeg har min søn med i den her weekend, så det er mega dejligt. Og vi skal til at besøge farmor nu. Step up in this bitch like. Hello. Ano, wagan. Samtidig. Så er vi lige ankommet hjem til min mor, og der er stadig en time til, at vi skal mødes i klubben. Så nu skal vi bare slappe af. Hvad spiller du, Liskan? Minecraft. Så kan vi faktisk lige over til Lidl og købe noget snacks, så jeg ikke bliver sulten lige inden kampen der starter. Jeg glemte at tage kameraet med til klubben, så der blev ikke optaget, at vi vandt 2-1 mod Chang. Men nu er vi hjemme hos mor og slappe af og se Nations League. Præcis kom. Så har vi lige... Det har jeg. Så har vi lige slappet af hjemme hos mor for noget god mad. Nachos og... Jeg ved ikke hvad. Hakkebøf. Ja, hakkebøf. Ja. Så, det var dejligt. Så skal vi hjem til mig nu. Og efter at besøge farmor, så på vej hjem. Bye bye. Bye bye, Tjøs med. Du siger bye bye. Bye. Wow. Hvor er det sejt, skat? Nu skal du passe på, at du ikke falder. Muskusokse. Muskusokse. Okse. Ja, det var godt. Så er vi kommet hjem til mig, og vi er meget trætte. Og jeg tror det og jeg tror det er for i dag. Vi ses næste gang. Hej hej. Kan I sige bye bye? Bye.